Stavven. Ja, jeg vil være klar til at aflevere pengene nu. Pengene nu? Jamen, ved du hvad? Jeg sender en GPS om 10-15 minutter, siger jeg. 10-15 minutter? Okay, det er super. Ja. Er det bare, hvad fanden er det hedder, 600.000? Ja, det er jo op til dig selv. Jeg gætter også et andet forslag, så det er jo lidt op til dig selv, om du kommer med de ting eller noget andet, ja? Okay, men hvis det er kontanter, så er det bare 600.000. Kan I bare sige 500.000? 500.000, det er en aftale. Det er modtaget, ven. Okay. Det kan i hvert fald, du får en GPS snart, så møder du på det sted der, og så fragter vi dig derfra, ja? Okay, super. Det er en, ikke? Okay. Det er godt, ven. Vi ses snart. Det gør vi, hej. Hej. Jamen, god aften. God aften. Vi har jo lidt, vi skal se til i aften. Ja. Ja. Det er sådan, at de tre, der står til venstre for mig her, det er nok dem, du mest kommer til at have kontakten med efterfølgende her. Men jeg kommer lige at give dig en forklaring på, hvad vi tænker, der kommer til at ske som udgangspunkt. Så du også kan være lidt mere tryg i det hele. Yes. Ja. Du kommer formentlig til at få en GPS, hvor I skal mødes hen, jo. Det er super fint. Vi ved jo ikke, hvor den GPS er henne som udgangspunkt. Fordi du skal helst ikke ringe til os, eller stå ved siden af os, når du får GPS'en. Ja? Ja. Tror du, det er muligt at ringe til det nummer, der giver dig GPS'en? Ja, jeg kan godt finde på et eller andet, tror jeg. Det, jeg tænkte, du kunne gøre, som ikke vil virke for obvious, det er, at du får en GPS. Lad os bare antage, at det var oppe ved kortcentret, for eksempel. Det tager vi bare som eksempel. Du går ind, sætter GPS'en, så ser du det oppe ved kortcentret. Så ringer du til nummeret og siger, er det rigtigt, det er oppe ved kortcentret? Så siger de, ja, det er det. Så lægger du på, og så kører du op til kortcentret. Okay. Vi har nemlig lov til at lytte til din telefon. Det har vi fået styr på. Så det vil sige, så længe du snakker i telefonen, så kan vi høre, hvad den anden person siger, og vi kan høre, hvad du siger. Yes. Er der nogen, du vil kunne skrive til? Nogle af dine kammerater, som du vil kunne skrive til, uden at der er nogen, og med nogen, der mener jeg nogen som helst, der vil kunne opdage, at det er politiet, du skriver til? Ja, det har jeg. Jeg har en veninde. Ja. Vil du kunne få mit nummer i din telefonbog, og så kalde mig navnet på din veninde? Yes. Ja. Så kører vi nemlig lige dobbelt op på den, så det vil sige, at du gør det, jeg lige har sagt. Ringer til dem, bekræfter, hvor det er henne af. Det er den ene måde, vi kan få informationen på. Og bare for at være sikker, så skriver du også lige telefonen. Jeg kører lige en tur et eller andet sted hen. Det sted, hvor det er, ikke? Okay. Jeg kører lige en tur, og så derhen, hvor det er. På den måde, så er vi sikre på 2 måder at få information om, hvor det er henne, det skal ske. Ja? Yes. Når du skal køre op på det sted, så behøver du ikke skynde dig, fordi vi skal først, når vi får informationen, så skal vi først komme op på stedet. Vi kan nok ikke komme helt frem til stedet, fordi de står formentlig allerede på stedet, når det er, og de skal jo ikke opdage, at vi kommer derhen. Men vi vil gerne være i nærheden, så vi er så tæt på som overhovedet muligt. Når du kommer derop, så giver du de 600.000 til vedkommende. Når du har givet de 600.000, så går du lidt væk derfra, så der er en afstand imellem jer. Så skal du egentlig ikke tænke på mere. Så kommer der en bil med 3 folk og henter dig. Og imens at det sker, og de beskytter dig, der kommer der til at være nogle andre store gutter, der rykker ind på de folk, du har givet penge til. Du skal ikke fokusere på det. Det kan godt være, at de ender med at køre derfra. Så kommer der bare til at være en eftersættelse på dem. Du skal sådan set ikke tænke på mere, end at komme ind i det køretøj, der kommer og henter dig. Og kommer du ikke til at være i tvivl. Okay. Lige bag det køretøj, der kommer der til at være 4 os, der ser ud som mig. Så længe du bare kommer hen til nogen, der ser ud som os, så er det fint. Så skal vi nok sørge for at passe på dig. Super. Så kom hen til os. Alle de andre, de kommer til at fokusere på at gå efter gerningsmændene. Okay. Vi ser, hvad der sker. Det kan være, at vi får dem anholdt. Det kan være, at det ender i skyderi. Det kan være, at det ender i en eftersættelse. Det ved vi ikke endnu. Men som udgangspunkt, så skal du bare fokusere på at komme hen til os, så vi kan beskytte dig. Ja. Super. Jamen, vi ved ikke så meget mere end det som udgangspunkt. Det er sådan set bare det, jeg tænker planen er. Og så tager vi det derfra efterfølgende. Det lyder fantastisk. Det er fint. Jamen, jeg flyver dig tilbage et eller andet sted, hvor du vil hen. Emil. Hvad er der med dig? Er du ikke en joint, jeg kan købe? Ja, du kan da få en. Hvad fanden sker der? Jeg er lidt nervøs. Er du nervøs? Ja. Esben, du er aldrig nervøs. Ja, det lykker. Vil du snakke om det? Nej, fordi så er det bare med, at du kommer ud i problemer. Hvor du kæft, jeg er kiosker, jeg kommer sgu da ikke ud i problemer. Jeg skal mødes med F13. De vil have deres penge.
Hvorfor nogle penge? Nogle penge, det mener jeg skylder dem. Hvad har du lavet? En sparker med MIDTV, og jeg prøvede at få den tilbage, så jeg sigter på med en pistol. Og nu vil jeg gerne have pistolen eller en værdi. Esben, for helvede. Hvorfor har du ikke ringet noget før? Fordi jeg har andre planer. Nej. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå. Skal jeg forvente Simba og Brutus, de kommer fuld kampklæde lige om lidt, eller hvad? Nej, nok ikke lige dem. Nej, hvad har du gjort? Jeg er nogle andre venner. Nej, jeg spørger ikke. Nej, det er nok også bedst. Nu skal jeg med min joint. Kan jeg gøre noget, Esben? Nej. Det kan du ikke. Jeg vil lige gå ud og køre mig en tur, hvis nu jeg ikke overlever i dag. Nej, det gør du, Esben. Stop så. Det skal sikkert. du. Vi ses. Esben! Elsker dig. Ivan? Jeg er logo. Jeg får lige hævet pengene. Så kommer jeg kørende. Kan det passe det deroppe ved garage 1? Garage 1? Ja, er der ikke sådan en offentlig garage? Jo, deroppe er der. Der må jeg sende en GPS til dig. Det er der, du skal. Yes. Og vi er enige om det vel det hedder. Der står et nummer derude, hvor der står et et-tal, ikke? Ja. Det kan muligvis godt passe. Jeg er sgu ikke helt sikker, ven. Okay, Ips. Det er ikke mig, der kommer til at stå der. Du bliver hentet derhen. Jeg bliver hentet der, og så kørt andet sted hen. Ja, lige præcis, ven. Okay, modtaget. Jamen, jeg står nu ved 24 nu, og så får jeg lige hævet pengene, og så kommer jeg. Det er modtaget, ven. Skynd dig lidt, der. Okay, jeg skynder mig. Finde en bil og Farvel, vi ses måske aldrig igen. Ej, Esben, hold så op. Selvfølgelig ses vi igen. Hej. Du skylder mig stadigvæk 10.000. Esben, Hej. du kan bare sætte dig ind. Okay. Det er jeg skal køre med. Ja. Okay. Hvad fanden har du lavet, Esben, mand? En lang historie. Hvor skal vi hen af? Det får du også se lige om lidt. Ja, okay. Jeg kører lige over det her anden, Esben. Ja. Nå, gør det her. Kom nu ud af bilen, Esben. Okay. Så tager du lige hænderne op. Tager din radio og din telefon. Ja, selvfølgelig. Nå, og så står du lige stille. Jeg skal lige undersøge, om du har noget andet på dig. Jeg kan ikke finde det. 2 sekunder. Leder du efter? Jeg får se, om du er blevet udstyret med et eller andet sjov. Du er lidt stor, jo. Jeg skal lige tjekke det hele igennem her. Ja. Nå, okay. Fint nok. Så du har ikke fået noget placeret på dig, eller noget? Nej, jeg er sgu... Nej. Hvem er nej? Så sæt dig ind i bilen. Smid hans telefon og radio. Jeg vil ikke i handskumme. Nej. Jeg vil gerne have tilbage. GPS på din telefon. Så må du købe en ny. Hvad skal du køre? Jeg vil hente. Vi kører med ham nu. Vi skal bare tjekke ham. Okay. Det er området. Så går du bare ud her, Esben. Ja, jeg går bare ud her. Det gør jeg. Ivan? Hej. God aften. God aften. Jamen, der var vel nogle ting til os, tænker jeg. Jeg har nogle penge. Hvad med de der bomber og sådan noget? Jeg vil hellere pengene. Er der penge? Ja. Det er se fint, mand. Jamen, Esben, jeg tænker ikke, at der er jo så meget mere. Nej. Hvis du har brug for et eller andet, så velkommen til at ringe til os. Ja, selvfølgelig. Også hvis du har nogle problemer eller andet, så hjælper vi sgu gerne. Ja. Ikke? Jo. Har du noget til os, du vil sige, eller et eller andet? Ja, jeg kører det, der er sket. Jamen, altså, det er jo det, der kan ske, jo. Ja. Så... Jeg vidste ikke lige, det var en af jer. Nej, det spiller i hvert fald. Kom her, mand. Sæt dig ned, Jeg skal simpelthen gå ind. Sæt dig ned. Det foregår der.
Jeg sætter ham lige noget strip, så. Hvad sker der? Har du fået udbydende gæster til at komme, eller hvad? Det er snakker du om. Jeg har kun fortalt det til en. Har du ringet til panserne, ven? Jeg skulle ikke ringe til panserne. Kig min telefon. Hvem er du? Nej, det er en af dem, der har smidt den. En af tøserne. Det er sådan her, ven. Ja, jeg tog så, ja. Kom, træk tilbage her. Okay. Båd! Hvem var det, du har fortalt det her til? Emma, men hun er ikke nogen politistikker. Jeg sagde kun, at jeg skulle mødes med jer. Det var det. Men hun ved ikke, hvor hen eller noget som helst. Hvad siger du? Den er GPS, jeg sendte til dig til at starte med. Ja. Folk er klar til at køre. Jeg har ikke noget videre der. Nej. Det er en du så gik over og havde pengene, og så sagde jeg, vi ses hjemme. Og så kørte jeg. Det er fordi, da jeg sendte den GPS, der var, der kom panser der ned forbi. Det virker lidt spøjs, ven. Jeg ved det godt. Jeg så mig også godt, jeg tænkte, hvad fanden laver de? De skal fisse af. Jeg så, der var en panser, der brændte forbi mig med udrykning. Jeg tænker, at der er ikke så meget her at gøre. Vi har fået pengene, så der er ikke mere i det. Jeg tænker, at alting er fint. Ikke vel? Jo. Selvfølgelig. Jeg tænker, at hun har en logpris for mig. Der har jeg, ven. Du får 2 her. Du må selv tage en bil. Ja, tak. Det kan du godt finde ud af. Jamen, selvfølgelig. Det bliver lige siden indtil vi er sammen væk. Ja, selvfølgelig. Godt, ven. Nej. Bagerste bil. I kørte den vej. Ja, vi ved det. Ja, så du hopper ind i en bagerste bil. Bagerste bil, der kommer. Ja, den her. Ind i den store bil, ja. Ja, vi har ham. Ja, ind i bilen, drenge. Et modsatte vej. Gammelskift. Jeg klarer den. De gjorde ikke noget. Jeg tror ikke, de har mistanke til at stukket. Er det mistanke? Ja, lige i starten. Jeg tror, jeg fik talt mig ud af den. Nå, Esben. Ja. Hvorfor skulle smide dig i sikkerhed? Ja, tak. Og det var alle sammen pistoler. Hvor mange var de, ved du det? Jeg tror, de var 10. Jeg rundt regnet. Kan du fortælle nogen om deres våben, de har med? Jamen, jeg slog nogle keramik, tror jeg, med suppressor på. Og så kunne jeg mærke, at der var en digel i min nakke. Okay. Tøj hele lortet. Motorcykler, BF'er. You name it. Okay. Var der nogen automatvåben, eller kun håndpistoler? Så vidt jeg kunne se, var det kun håndpistoler. Okay. Over i venstre hjørne derovre. Ja, skal vi vende skuden? Yes, så bare kom ud. Ja. Vi beder os bare lige ovenpå. Yes. Ja, de tog både min telefon og radio. Okay. Du er sikker nu? Hvad har du lavet, siden du har pisset dem sådan af? Jamen, det var fordi, jeg var blevet anholdt her forleden. Så kom jeg ud igen. Og så skulle jeg over til min ATV. Og så er der en, der prøver at stjæle den. Og jeg siger, hvad laver du? Så siger, det er min ATV. Så siger jeg, nej, det er min. Og så låser jeg den op for at sætte mig op på den. Og så sparker han med, at jeg stjæler den. Jeg skynder mig over, fordi jeg har bestilt sådan en legetøjspistol for Temo. Og så er jeg malet noget sort, fordi så kan jeg skræmme nogle af de der bøller væk. Og så har jeg ligesom taget den frem og fået at vise den agtigt. Jeg prøvede at finde dem igen. Så var det sgu F13 åbenbart, fandt ud af. Jeg kidnappede de mig. Og så ville jeg skulle give pistolen, men jeg sagde, den var falsk. Det troede de ikke på. Jeg skulle give noget, der var en værdi af pistolen. Jeg skulle give 500.000 cirka. Ja. I troede ikke, den var plastik. Ja, okay. Ja. Nå, jamen den kan man bare se. Ja, det var ikke så godt. Ej, men jeg kan se, Esben, du den 19. november 2024 lavede et opslag, hvor der skrev #ACAP. Det synes jeg er en uheldig situation nu, Esben. Hvad for noget siger du? Du har lavet en Insta-pick-opslag, hvor du skrev, at politiet finder mig aldrig. Og så skrevet #ACAP. Det er også ikke. Jeg tror, det var det, min Instagram var hacket. Ja. Ja, okay. Ja, det var okay. Det var hacket på et tidspunkt. Nu, Esben. Yep. Ja, okay. Sagde de andet til dig i forhold til, havde de andre krav til noget, du skulle gøre, eller et eller andet? Nej, de var faktisk virkelig flinke. De sagde, hvis jeg har problemer med nogen, kunne jeg altid ringe. Jamen, det var da heldigt, kan man sige. Ja. Hvad så, du skulle give dem nogle penge, eller hvad var det? Yes. 500.000. Okay. De penge kommer heldigvis fra en skade, jeg selv lavede for at få nogle penge. Eller, ja. Det skal vi nok ikke høre noget om lidt. Nej. Forsikringsvindel gider ikke høre noget om noget. Nej, det var helt ikke sådan ment. Det var det ikke. Jeg har I fanget nogle af dem nu? Ja. Ja, men du skal nok regne med, nogle af de gutter her, de vil nok ikke fanges. Ja, det ved de nok ikke. Ikke når de har pistoler på sig. Så kan du regne resten nu. Nej, det har jeg så ikke. Men det er lige heldigt, jeg kan mærke det. Ja, men heldigvis nogle dygtige kolleger, der er derude, så Jeg håber Toft ikke derude, vel? der bliver problemløst derude. Jeg håber, den derude fanger ikke nogen. Det var selvfølgelig en joke.
Jeg elsker alle politi. Hvad, Esben? Ja. Nu når vi lige sidder her, så kan jeg se, at du har nogle fakturer først, du skal betale. Jeg har ikke nogen telefon, desværre. Er du sikker på det? Det er dit SIM-kort, der er i den her telefon. Det kan jeg ikke. Jamen, jeg kan godt hente den helt en, hvis det er. Det må du gerne, også i en radio. Og sådan en radio, så Ja, tak. har du bare ingenting. Nej, Ja, det kan jeg godt se. de tog det hele. Ja, betaler du dem så? Ja, det gør jeg. Ja, du har fået sådan cirka lidt over 200.000. Du skal betale. Jeg har kun for over 200. Jeg har ikke næsten 500.000. Ikke for, altså. Ja, for helvede. Du har en på 172, 5.500 kroner og 20.000. Jeg har ikke også en på 175.000. Nej, 172. Jeg synes, jeg havde en på 175. Den er på 172, den er ny, er den ikke det? Det kan godt være. Er det eventuelt noget kidnappelse af betjent? En trusler mod betjent måske også? Nej, den blev fjernet. En bandit, Esben. Hvad? Hvor 42? Ej, 42 sigtelser. Yep. Det kan jeg sgu godt gøre bedre. Det er mit nytårsforsæt. Vi skal op på minimum 100. Hvad er din plan på i aften? Hjem og sove. Så skal du til i seng nu, eller hvad skal du? Fordi vi kan ikke lade dig smutte, hvis det er, du skal ud i byen. Så bliver vi nødt til at sætte en eller anden form op for noget beskyttelse af dig, mens du befærder dig rundt. Okay. Så det ligger lidt i, enten skal vi kalde et hold tilbage, sådan så det er, at vi er flere til at ligge og passe på dig, og så simpelthen sætte os på som deciderede livvagter. Eller alternativet er, at at du skal i seng og sove lidt her måske, eller et eller andet. Bare rent hypotetisk. Ikke, at jeg vil gøre det, men hvis der er livvagter på og sådan noget, og jeg så kører over for rødt, hvad sker der så? Jeg vidste den kom. Jeg vidste den kom i den. Altså.